Karoline, nu står du her med den her fidus. Jeg rykker lige lidt tilbage, så vi kan se den. Og tillykke med den. Det er jo ikke så tit, at det er en målvogter, der får den, men du gjorde det jo rigtig godt i dag med en 3-4 gode redninger, specielt i første halvleg. Hvor spiller du fodbold til daglig? Jeg spiller i Dalmøsby. Ja, okay. Og jeg har også hørt en fugl synge om, du er med i lidt landshold. Hvad er det? Hvor foregår det? Det foregår på Sjælland. Ja. Hvad årgang er det, du spiller med på landshold der? Det er 15. Ja. Og har det været sjovt? Har I været på ture? Nej, vi har ikke noget at være på ture endnu, men det har været rigtig sjovt. Ja.